Det er 5 år siden, at Taliban kom til magten i Afghanistan. Siden da er det kun gået én vej for menneskerettighederne: tilbage. Ytringsfriheden er under massivt pres. Fredelige forsamlinger er begrænsede, og afghanernes mulighed for politisk deltagelse er næsten væk. Offentlige afstraffelser er udbredt. Tortur, vilkårlige anholdelser og tvungne forsvindinger er blevet hverdag. Mennesker dømmes ved uretfærdige retssager uden reel mulighed for at anke. Taliban rammer især kvinder og piger hårdt. Vi kalder det kønsapartheid. Det betyder, at styret har indført et sæt regler for kvinder og et helt andet for mænd. Kvinder har ikke adgang til uddannelse. De må ikke bevæge sig frit. De må ikke gå ind i parker og forlystelser. De må ikke klæde sig, som de vil. De skal i praksis være usynlige. Og så er de tilmed i risiko for at blive giftet væk som børn. Det internationale samfund forholder sig alt for tavst. Også det danske. Vær med til at fortælle udenrigsminister Lars Løkke Rasmussen, at denne sag er vigtig. Skriv under på vores aktion. Taliban skal under et øget pres.